Hobby, den energiske hund. Hej, Sabatronics-fans. Hvem er den sejeste hund i verden? Nemlig, Poppy. Det er du. Lad os se, hvad du kan. Du er god til at spore, grave, mega boy, og gribe. Altså, når der ikke er sommerfugl i nærheden. Åh, kom nu, Poppy. Hent nu bolden. Du er god til at få venner, uanset hvor du er. Du elsker at spille bold. Eller med alt, der ligner en bold. Nogle gange kan du opføre dig lidt skørt. Men på vores opgaver giver du dig fuldt ud. En redningsaktion. Du er min bedste ven. Det er aldrig kedeligt, når du er her. På gensyn, Patronix-fans! Bare rolig. Der er meget mere Ramazan på DR TV.